Instruktionsvideo til biavl.dk. Hvordan tilføjer man kontaktadresser? Lige for at vise et eksempel, så har vi kontaktadresser på samtlige vores lokalforeninger. Hvis jeg går op og klikker på Amtsforeningen, så har vi vores Danmarkskort, og der kan man gå ned og klikke på en lokalforening, og så kommer lokalforeningens kontaktadresser op og stå. For at kunne ændre de her kontaktoplysninger, så skal man have speciel brugertilladelse, og vi benytter os af at gå bagom, altså ind i backend, gå ind på biavl.dk, og der går jeg allerede i gang med at skrive biavl.dk/administrator, og her logger jeg mig ind, hvis jeg ellers kunne skrive rigtigt. Og nu kommer det. Kontaktadresserne, det er en komponent, som hedder Contacts. Så man går ind og klikker på komponent, Contacts. Og der kan man se alle de kontakter, vi har oprettet i kontakter. Jeg har et eksempel her nu på Halsnæs Biavlerforening, som har fået en ny formand. Så jeg går bare op i filter, det er meget nemt, og så skriver jeg Halsnæs. Og så skulle Halsnæs Biavlerforening gerne komme frem. Den står der. Jeg går ind og klikker på Halsnæs Biavlerforening. Og så er det sådan set meget lige til. Jeg går over og kigger på det, der hedder Kontakt Details. Og her der kan jeg se de kontaktoplysninger, der er lige i øjeblikket. Og da det er en ny formand, så skal jeg bare lægge nogle nye kontaktoplysninger ind. Jeg har det stående her i et lille dokument. Så jeg går bare ind og kopierer. Desværre er den her formand ikke nogen e-mailadresse, så den er nødt til at slette. Så snart man sætter en e-mailadresse ind, kommer der også sådan en mailformular ude på kontaktfeltet ude på hjemmesiden. Jeg fylder bare videre ind adressen. Går lige ind og kigger byen, fik jeg ikke lige set. Det er i Hundested, så det er det samme sted. 3390 i Hundested, og jeg har desværre heller ikke noget telefonnummer til den her kontaktperson. Og når man har gjort det, så er kontaktoplysningerne sådan set ændret. Der er et informationsfelt hernede i hjørnet, hvor man kan gå ind og skrive nogle flere informationer omkring lokalforeningen. Jeg går op og trykker gem. Og så går jeg ud på hjemmesiden igen og kontrollerer lige, om jeg har haft succes med mit forhævne. Jeg går op under om foreningen, det er en anden måde at gå ind på kontakt, foreninger og klikker på menupunktet foreninger. Og så kan jeg gå ned og finde Halsnæs Biavlerforening, og det er Pia Helbo Kjær, som nu er noteret op. Så det er en ret nem måde at ændre kontaktoplysningerne på hjemmesiden. Jeg skal altid huske at trykke close, og man skal altid huske at trykke log ud. Hvis man vil lave en ny kontaktoplysning, er det heller ikke svært. Man går op og trykker på New, og så kan man ellers bare begynde at fylde de her felter ind. Husk altid, at der er et felt, der er vigtigt. Det er, at man skal finde ud af, hvad er det for en kategorioplysning, eller den her kontaktoplysning hører til. Og der har vi 4 kategorier. Det er personalet, det er kontoret, det er personalet, det er bestyrelsen, og det er foreninger. Og vi skal klassisk skifte bestyrelsesmedlemmerne ud. Og så skal man huske at gå ned på kontakt details, og det er her, man kan skrive navn og adresse ind. Det er jo sådan en kort præsentation af, hvordan kontaktsystemet det virker.